What the fuck? Hvad er det her for et spil, Mathias? Skal du lige forklare mig det egentlig? Defeat the Beast, det er simpelthen det, det er. Og jeg synes, at det ser lidt spøjst ud, at vi allerede har det her. Nej, men det er meget bestemt seed. Ja. Ej, det kunne I godt regne ud, ikke var. Problemet, det er simpelthen, at da jeg optog det første, der havde jeg ikke gjort... Jeg kan ikke optage fullscreen. Fordi at jeg ikke har en widescreen. Så da jeg optog det første optaget, jeg skal optage i 480 gange... 848 gange 480. Og det gjorde jeg ikke. Den var ned. Så... Yeah, Første afsnit. Det var et fedt nok afsnit, måske lidt kedeligt, men ja, der var sorte bælger over det hele. Hvor stor var de egentlig? Det var pænt store. Så vi vil lige vise, hvad vi har. Så det her det bliver et helt optagelsesafsnit, som så ikke bliver så langt. Desværre. Men sidst i den rigtige, der sluttede af med at sige, at jeg lavede turtlen. Og så vil jeg lige få den overført, fordi jeg har lavet et program, der kan lave en mine til os. Og vi fandt noget redstone og alt muligt noget i en cave. Men her har vi en village med sådan lidt gode sager, som I kan se. Og vi var igennem tusindvis af biomes, fordi jeg er meget kredsen. Ja, han er meget kredsen. Men ja, vi har vi kom sådan rimelig godt fra start i forhold til det første afsnit, vi måske spillede. Og I skal også lige se det her. I skal også lige se det her. Mathias, prøv at kigge på mig. Jeg ved godt hen. Der. Har du fundet den? Ja. Woo! Fuck, hvor nice. Inde i et village? Nej, inde i en af de der lortehuller. Hvorfor sagde du ikke det til mig? Fordi det sagde jeg også. Nå, Du var turtle dot edit mine. Ikke T-mine. Yes, er det ikke et flot tårn? Herinde skal vi bo. Ja, det lyder fedt. I kan se Det er vores hus, Mathias. vores hus er massivt. Nu er det væk. Herinde er koden. Function, det er function, som kan fuel, og så den, der får den til at mine. Og så starter den ud med at bede mig, hvor langt det skal være. Og det hedder så deep, og deep det er lige med read. Og så laver den et for loop her, hvor den tjekker. Og det her, det fandt jeg ud af, det virkede ikke. Det skal lige Kasper til at snakke med. Og for jer, som kender kodning, I vil forstå det her. For jer, der ikke fatter en brik, Anton, slip lige min turtle fri. For jer, som ikke kender kodning, I vil fatte have det. Ligesom mig. Ja. Men jeg har pastebindet den, så hvis jeg skriver det her. Og pastebind. Det vil ligge i vores 1000 views special. Ja. Men jeg gør lige sådan her, pastebind put, og så mine. Hvad skal vi kalde den sådan? Vi skal med make mine. Craft. Nej. Så make a mine kommer man til at hedde. Make a mine. Hov. Paste. Bin. Put. Make a. Holy shit, der er koldt. Jeg skal lige slukke vinduet. Hvad vil det ikke? Jeg vil for fanden, det er fordi den bliver pastebindet. Jeg skal lige edit navnet. Og det kan man ikke. Nå, så siger vi bare paste, bin, put, og så mine. Sådan der. Så hvis I skriver det her, hvis I siger run, eller hvis I runner, paste bin, get, og så bfpkjim, så kan I downloade den. Men det vil også komme ud i vores 1000 views special. Og så vil jeg gå igennem alt, hvad der er. Men nu skal vi lige have nogle ladders. Og noget kul. Og det er vigtigt, hvis I nu går ind og kigger lidt på det, inden at det bliver forklaret, så er det vigtigt, det jeg siger lige nu. Laddersne, de skal være i første slot, og kul skal være i andet. Ellers så vil den gå ind og tjekke efter, ellers så vil den gå ind og tjekke efter, når så jeg skal place, det er fordi den placer nemlig laddersne, og de skal være i slot 1. Hvis kullet er der, så vil den begynde at prøve at se, om den kan place kul, og det var den fejl med.
Så er det helt bare galt. Så vil Og så er den bruger lettersne til at charge sig selv op. Hvor mange ladders tror du, der skal bruge for Anton? et par. Nu laver jeg lige. Så mange her. Oh shit! Mit hus! Creeper. Ja, Så vil jeg lære det. han ødelagde mit hus. Hov, det er nat, jeg sover lige. Kom og lægge ske sammen med dig. Hyggeligt. Kødet komme. Jeg ligger lige ved siden af dig. Jeg lå lige ved siden af dig, din. Nå. Men ja. Så kan vi... Ej, jeg tror lige, jeg flytter turtlen. Jeg synes ligesom, jeg har label den. Hvad betyder det? Label... Get. Godt, den er label. Det betyder, den er label, sådan at jeg kan tage den op, og så kan jeg sætte den igen, og så er den samme programmer. Anton, hvor skal vores min være hen? Her! Nej, den skal være herover. Godt, den kommer til at være lige her. Ja. Nej, det her... Jesus. Det må ikke være på lager 71. Hvorfor ikke? Fordi det er der, jeg bygger. Og jeg skal rette sig efter, når jeg bygger. Jeg fjerner lige 1, 2, 3, 4. Hvis jeg sætter den her, så vil den gå ind frem, og så godt. Så gør vi sådan her. Vi runner mine. How deep should your mine be? Nu skal vi lige se, hvad for lager vi er på. 24.000. Vi er på lager 70, og vi skal ned på lager 13, så det vil sige, det må 70 minus 13. Den skal være 53 blocks. For hvis vi nu bare gør sådan her, siger elements kul. Hvis vi nu bare starter med at lave den 10, bare lige for at tjekke om det virker. Attempt compare. Nå, der var et eller andet, der lige var galt der. Jeg vender lidt tilbage, når jeg lige fundet ud af det. Godt. Jeg havde lige ødelagt det fuldstændig. Men hvad det hedder, så jeg var nødt til lige, hvad det hedder, jeg havde lavet en på min singleplayer, som virkede. Så den har jeg bare lige hentet herover. Så det der pasteband, jeg kan ikke huske, om jeg lavede det i den anden optagelse. Fordi jeg slettede nemlig en, fordi det hele gik fuldstændig galt. Men uanset hvad, når jeg lige har fået det fikset, så laver jeg lige på en singleplayer, der er den nemlig rigtig. Så laver jeg lige den der 1000 views, en special. Og så skal jeg nok smide det ordentligt ud. Men her, lad os, så siger vi make a mine. Vi vil gerne have den 10 dyb. Og så går du i gang. Dammit. Hvad så? Jeg havde bare lige sat blok forkert. Altså, det var ikke det var ikke Turtles fejl, det var mig, der lige satte en blok forkert. Sådan at det skete. Det fikser vi lige. Men hvad det hedder, lige nu har jeg selv givet den fuel på. Og som sagt, det skal jeg nok få fikset. I kan maks lave jeres mine 32 dyb ad gangen. Hvorfor det? Fordi at jeg ikke helt... Ellers så slipper den op for, så løber den tør for ladders. Jeg er ikke helt så god til det der med at programmere lurer ind. Desværre. Nå. Men vi fik vist villagen. Og vores chests her med lidt sager i. En ender pearl og sådan næsten sager. Men ja. Is that all we got for today? Nej, fordi hvis vi har lavet vores mine helt færdig, så printer den done. Godt, så... Holy shit, det gik hurtigt. Den er ikke helt færdig med mine lige, der bare lavet den 10 dyb nu. Så gør vi sådan der, og så siger vi... make a mine. Hvor dyb skal den være? Lad os bare lave den 30 dyb nu. Hvis jeg kigger op. Den må jeg ikke angribe nu. Gå lige væk.
Hvorfor? Kan den egentlig overhovedet? Du går ind, du får program til at terminate nu. Hey! Hvis du gør det der, du slår bare. Hvis du gør det der, så ender du med at få program til at terminate, og så går det fuldstændig galt. Kan den så springe i luften? Nej, men du fik dit bitch slap. I don't like bitch slaps. Men sådan, så kører den bare. Normalt rigtigt, jeg havde altså alle detaljerne om programmet og når det er færdigt og sådan noget, det kommer ud i vores 1000 views special. Men ja, når den lige har lavet min, så kommer vi lige tilbage, så trækker vi den op, og så skriver jeg lige et andet nyttigt program, og så holder vi vist for i dag. Så. Hvad er det for et program? Det er et program, der hedder Flintify. Nå, Flintify! Hej hej. Så klarede turtlen det. Og 1. Så nu er vores mine på layer 12. Mathias, du kunne ikke have shotten. Tak. Go down. Go. Nå. Du se hvad han fik? Han fik noget kobber, noget lapis, noget zirconium. Han fik sådan set lidt af hvert. Lidt af hvert. Nå, men go. Det her, det er noget I skal gøre, hvis I er diamant, og I ikke har brug for gravel. Så lav Flintify. Hvor fanden skal man have diamant? Eller bare lab, eller bare sapphire. Det er bare hvis I har noget gravel. Smider noget gravel ind på etteren, så siger I while turtle dot place is equal to true. Hvorfor? Fordi hvis du sætter den equal en gang, så sætter du det til en variable. Og hvis du sætter det til 2 gange, så sætter du det til ja eller nej, true og false. Aha. Turtle dot dig end. Turtle dot Så siger I Flintify. For satan. Så står han bare der. Noget numser alt jeres flint afsted. Nej, det kan han så ikke. Han står og fjerner alt deres gravel, og så skal han lidt flint. Ja, det er også det, jeg. Men I ser, hvis man går ind foran det, så bliver han interrupted, og så kan han ikke. Nå. Men det var vist lige det, som vi havde her. Lidt That's all we got for today, you know. lidt kort afsnit, fordi det hele gik i kludermotter. Men næste afsnit bliver godt, håber vi. Vi ses alle sammen. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.